Vi vil gerne forklare grundplanen over den muslimske moské. Vi starter ved indgangen, hvor der er en forhold til sko, som vi også så, da vi var inde og besøge det islamske trosamfund. Her efterfølgende så er der både en wudu for mænd og en wudu for kvinder. Og en wudu, det er et vaskested, hvor at muslimerne de kan vaske deres indre, såvel som deres ydre. Og deres indre er jo selvfølgelig i form af, at de vasker deres ører og deres mund. Så går vi længere ind, så har vi her et podie til musain. En musain, det er en embedsmand, som fra moskéens tag, eller fra det, der hedder minaraten, kalder muslimerne til bøn. Så har vi senere hen en minbar til khutbah. For det første så er en minbar ligesom en prædikestol, som så er den her talerstol i moskéen, hvor præsten, som er imaren, holder sin prædiken, som jo er den her khutbah, når der er fredagsbøn. Khutbahen, det er den her tale, som bliver holdt i alle moskéer i forbindelse med fredagsbønnen. Så er der det, der hedder en minrab, som angiver bederetningen i moskéen. I større moskéer så findes der også flere af sådan nogle her. Og hvis fællesbønnen så tager imaren plads ved den her mitbra, som er foran de andre bedende. Imaren er altså den her person, som vil fungere som en daglig leder af moskéen, og det er han også uddannet til. Imaren holder altid khutbah i forbindelse med fællesbønnen om fredagen. Han holder desuden også middag, og så giver han også råd og vejledning til meningen om den islamske livsførelse.